Hej alle sammen, det er blevet tid til julekalender her på kanalen, og ja, jeg er sgu blevet lidt syg, så jeg lyder måske lidt mærkeligt, jeg er mega snottet, og så har jeg prøvet at putte sådan rød læbestift på, fordi jeg tænkte sådan, så kommer jeg til at se lidt mere frisk ud, og nu er jeg bare mega bange for at få det på tænderne, fordi det sådan, den tørrer ikke, sådan kender I? Ja, jeg ved ikke, the struggle. I hvert fald så tænker jeg, at jeg lige vil starte med de praktiske informationer omkring julekalenderen, fordi sidste år lavede jeg en lille teaser og sådan noget, men ja, jeg har jo så som sagt været syg, og der har bare været mega, mega meget, og så det har jeg sgu ikke fået lavet i år. Men i hvert fald, hvis I har fulgt med på kanalen sådan de senere par år, så ved I måske også lidt, hvad der kommer til at ske. I hvert fald så kommer min afsnit op kl. 6 om morgenen, så I har mulighed for at se dem inden I skal i skole eller noget lidt stil. Det ved jeg, der er mange af jer, der har været glade for, så ja. Og ja, så kommer der sjovt nok 24 afsnit ind til juleaften. Og det tror jeg sådan set var bare, hvad det jeg havde at sige. Jeg havde virkelig meget tvivl, om jeg overhovedet sådan kunne nå at lave en her julekalender i år. Det er også derfor, jeg overhovedet ikke rigtig har teaset om noget, sådan hverken på Instagram eller Snapchat. Men nu er vi nået så langt, så nu regner jeg med, at det lykkes. Altså nu skal det lykkes. Kender I det? Altså nu føler jeg sådan der, nu skal vi gennemføre. Og det kommer vi også til. Det er bare lige sådan en skide sygdom og sådan der. Det har vi ikke tid til. I hvert fald, det tror jeg sådan lige var alt det praktiske. Jeg ved ikke lige. Men det er i hvert fald blevet tid her til den første video, og jeg tænkte nu her var det 1. december. Vi har en del hauls, vi faktisk skal igennem i løbet af december måned, fordi jeg heller ikke uploadet min London hauls endnu. I hvert fald, så tænkte jeg, jeg har et Chiquelle haul her. I har nok set, at jeg har lavet Chiquelle haul før her på kanalen, og det er der rigtig, rigtig mange YouTubere, der har fået. Men jeg har sponsoreret noget tøj igen. Så, yes. Og jeg har pose her, og det er helt klar, og det er sådan masse sammen. Jeg har noget andet ved siden af også og sådan noget. Men i hvert fald nogle af de ting, jeg har modtaget derfra, det var meget sådan passende til julefrokoster, tænker jeg sådan. Altså sådan lidt, ikke mega fine julefrokoster, men sådan veninde julefrokoster eller et eller andet der stil. Så derfor tænker jeg, at måske det var rart at starte ud med den her, fordi det kunne være, at det kunne give nogle idéer og lidt inspiration til eventuelle fester, man nu skal til, eller juleaften eller noget i den stil. Og så kommer der min London Halls og sådan noget i løbet af december måned. Det håber jeg ikke er meningen. Jeg ved overhovedet ikke, kender det. Jeg føler, jeg havde så mange praktiske ting, jeg skulle sige til jer. Og fordi jeg sådan stadig har den her lidt hjerne efter sygdom og sådan noget, så ved jeg ikke. Jeg tror, jeg overhovedet ikke har fået sagt halvdelen, men i hvert fald. Vi skal videre til haulet her. Okay, men i hvert fald, hvis I har set min andet Chiquelle haul, så ved I, at jeg havde fået sponsoreret nogle jakker, og ja, dem har jeg bare været sådan vildt glad for. Jeg har også været virkelig glad for det andet, sådan overraskende meget. Men i hvert fald, jakkerne kunne jeg rigtig, rigtig godt lide. Så derfor har jeg selvfølgelig ønsket mig, eller jeg skal sige, nogle flere jakker her, da de spurgte, hvad jeg ville have tøj. Og jeg har simpelthen fået en bomberjacket mere, fordi nu har jeg efterhånden også bare rigtig, rigtig mange. Men den er super, super fin og en helt anden farve end noget af det, jeg har i forvejen. Den hedder So Hype Bomberjacket, og den er i farven Light Grey, er jeg ret sikker på, den hedder. Men jeg synes sådan set, eller også hedder den bare grey, det kan jeg faktisk ikke huske. Men i hvert fald, det var ikke det, jeg ville sige. Jeg synes, den er mere sådan en lys lavendelfarvet, eller sådan. Den er ikke helt lilla, men den er heller ikke helt grå. Det er sådan, man kan også se det på hjemmesiden, synes jeg faktisk. Men I kan også se det her selvfølgelig. Men i hvert fald, jeg har bestilt min i en størrelse large, for jeg kan godt lide, når jakker er en lille smule store. Men det skal alligevel ikke være sådan, så jeg drukner i den, så jeg synes faktisk, den passer ret godt. Så jeg vil i hvert fald lige sige, tag en størrelse større, måske 2, end du plejer. Altså sådan alt efter, hvad du tænker, om du vil have en striktrøje eller noget indenunder. Fordi det tænkte jeg i hvert fald, at det var det, jeg gerne ville. Fordi det er en overgangsjakke, den er ikke særlig tyk, men nu kan den godt gå med striktrøje under. Så det var i hvert fald sådan det, jeg tænkte. Jeg føler, at jeg vrøvler vildt meget i dag. So sorry. I hvert fald, jeg har været vildt glad for den, og jeg har været vildt glad for de andre, jeg har i forvejen, så jeg synes bare, at det her er en virkelig fed farve, fordi den er lidt anderledes end de andre. Og jeg vil egentlig også lige sige, at jeg linker selvfølgelig alt tøjet ned i beskrivelsesboksen, så der kan I gå ind og se detaljer, sådan pris, størrelse, whatever, alt sådan noget der, billeder af den, noget af den stil, så kig ned i beskrivelsesboksen for det. De næste ting var nok, det her ting ville være rigtig godt sådan til julefrokost og sådan noget, fordi det er mest sådan fine sådan trøjer, toppe, det kan også gå til hverdag, I don't know. I hvert fald, den første jeg har her, nu skal vi se, hvad den hedder Not Front Ripped Top. Og jeg har den hvide af dem, fordi der var rigtig mange af dem, der var udsolgt. Og den var vist kun i en størrelse large eller sådan noget, så jeg bestilte den i en størrelse large, fordi jeg tænkte, det går nok. Men den sidder faktisk også okay. Den kunne godt have været en størrelse mindre, men den sidder helt fint. Synes jeg også, at den blev vasket en gang, så går det nok. Men det er i hvert fald den her hvide top, som har en lille sådan, ja, knude heroppe foran. Jeg har faktisk set, at Julie Christensen har med et par forskellige farver, og de sidder bare sådan overdrevet godt. Og altså, jeg vil sige, at den hvide er en lille smule gennemsigtig, men hvis du har en hudfarvet BH på, så synes jeg egentlig ikke, det gør noget. Men det er så lige det eneste, man skal have i minde. Men jeg synes bare, at den er virkelig, virkelig flot. Virkelig sådan en feminin top. Jeg kan virkelig, virkelig godt lide den. Og det er også det, jeg tænker, med lidt smykker eller sådan noget, der kunne være en rigtig fint sådan noget julefrokost eller juleaften eller noget af den stil. Også med sådan en rød læbestift for eksempel, der kunne det være vildt flot, synes jeg. Men i hvert fald en super, super fin feminin og sådan virkelig lækker i sådan noget ribbet. I sådan noget ribbet stof, I kender den nok godt. I hvert fald super flot. Den næste, jeg har her, den hedder så Girl Boss Soft Top, og den er så i størrelse medium. Det her, ikke? Altså, de har sådan en, jeg ved ikke, om man kan kalde en linje, men de har nogle produkter derinde, hvor det er sådan der, soft hedder de. Og det er ofte det her grå noget. Jeg tror også, de er begyndt at få det i lidt andre farver.
hvis I nogensinde skal have noget derindefra, så skal I virkelig have noget af det her soft materiale, fordi jeg har aldrig i mit liv mærket noget, der er så fucking blødt. So sorry, men det er virkelig, virkelig blødt. I hvert fald så har jeg fået den her Girl Boss top, og den har de også nogle andre farver, men så er det bare ikke samme materiale. Den her, altså jeg tror, jeg kommer til at bruge den, fordi den er seriøst så blød. Den er seriøst blevet rørvet, og den er virkelig blevet indeni, og jeg tror, hvis du har den på, så er det sådan, at alle kommer bare til at røre ved dig, fordi du er så blød. Men i hvert fald, den er i hvert fald rigtig, rigtig fin med en lille, lille sådan krave på, og så er der egentlig sådan hul lige her over brystet, sådan ja, heroppe, I kan jo se det på try-on'et, der er ikke så meget der. Men den er i hvert fald lysegrå, og jeg synes, den her den er virkelig, virkelig fin. Jeg var egentlig i tvivl, om det overhovedet sådan var min stil, da jeg sådan bestilte den. Men det synes jeg faktisk, den er, da jeg først har fået den. Også fordi den er så dejlig blød, så er jeg sådan der, jeg bliver bare nødt til at leve i den. Jeg skal i hvert fald virkelig, virkelig have noget mere i det her materiale, fordi det er så overdrevet blødt. Jeg kan sådan slet ikke beskrive det, og jeg, ja, det er helt åndssvagt. Det næste, jeg har her, sådan, den er lidt mere hverdagsagtig. Den hedder Crossed Back Rip Top, og jeg har den i størrelse medium. Og det er en sort trøje her, og den er også i det her rippede materiale, hvilket jeg sindssygt godt kan lide, for jeg synes, det sådan, det fitter rigtig godt på kroppen, og det er sådan meget behageligere på, fordi det sådan, jeg ved ikke, jeg synes bare, jeg tror, det her med, det er sådan så elastisk på en eller anden måde. I don't know, det kan godt være, det er bare mig, der er sådan, men jeg kan i hvert fald godt lide det, og så synes jeg bare, det er lidt finere end bare sådan helt normalt plain. Det sådan, det giver bare et eller andet til trøjen. Men i hvert fald, det er en sort top, den ser meget normalt sådan ud forvejen, og bagpå har den bare det her sådan crossed back, som de kalder det, hvor der ligesom er to stropper, der krydser hinanden. Så det er egentlig en meget fin basis sort trøje, men den har alligevel bare lige sådan det her specielle, hvilket jeg godt lide, fordi du kan sådan, altså du kan dress den lidt op, kan man sige, fordi den har lidt sådan mere end bare en hverdagstop, men du kan også bare sådan have den på til hverdag. Jeg ved ikke, om det overhovedet giver mening, men det håber jeg forstår. Jeg synes i hvert fald bare, den er super fin og feminin. Nå, vi har kun en enkelt trøje tilbage, og det tror jeg er meget godt, fordi jeg kan mærke, at jeg er ved at dø en lille smule. Jeg ved ikke, jeg føler sådan, alle er mega syge lige for tiden. Jeg ved ikke, er der nogen af jer, der også er syge, fordi det er røvirriterende. Jeg er bare sådan, jeg lever af ingefær. Altså, det er virkelig. Men i hvert fald, den sidste trøje, den skal vi lige have ned også. Jeg har set, der er rigtig mange andre YouTubere, der også har modtaget den her i forskellige farver, og den er bare virkelig, virkelig fin. Det er i hvert fald bare en egentlig en helt plain sort trøje, men foran har den ligesom de her cutouts, og skal vi lige sige, hvad den også hedder. Den hedder Elegant Cutout Top, og jeg har den i størrelse medium. Og ja, I kan nok godt se, I ved også godt, hvordan det ser ud foran. Jeg behøver ikke sidde og vise det her. Men det, jeg godt kan lide ved den her top, det er også bare sådan, at den med et par smykker kan komme til at se rigtig, rigtig fin ud til noget julefrokost, whatever, alt sådan noget der. Men jeg synes også godt, du kan bruge den til hverdag, uden at den bliver sådan for meget, uden at du putter for meget sådan smykker og bling-bling og alt muligt på. Så det synes jeg i hvert fald er virkelig, virkelig fin. Og så er det bare sådan, at den er sort, og det kan bruges lidt til alting. De havde også nogle rigtig fine sådan armigrøn og sådan lidt beige og sådan noget. Jeg synes, de er så flotte. Men jeg ved ikke, jeg føler bare sådan, jeg kommer altid til at vælge det sorte og hvide og sådan noget, fordi det får jeg altid brugt mest. I don't know. Men i hvert fald, jeg synes, den her den er virkelig, virkelig flot, og jeg kan rigtig godt lide, den har sådan indenunder. Nu er det ret svært at vise, tror jeg, fordi den er sort. Men indenunder, der har den ligesom sådan næsten en bandeau-top, som går ned til midt på maven. I kan se, resten af toppen hænger hernede. Det giver nok ikke nogen mening for jer. Men det gør bare, at de her sådan, cutouts kommer til at sidde meget pænere og mere sådan stramt ned på en eller anden måde, hvilket jeg vildt godt kan lide. Og jeg kunne forestille mig, at det også var praktisk, måske i nogle af de andre farver, så den ikke er helt så gennemsigtig. Det kan man sige, den sorte, der har det ikke rigtig noget betydning, for jeg ved heller ikke med de andre farver, om de er gennemsigtige. Men jeg kunne bare forestille mig, at det var en rigtig, rigtig god ting, for jeg synes i hvert fald, det er meget behageligt, at den sidder fast, som den skal. Men det var sådan set alt det tøj, jeg havde modtaget fra Chiquelle, og I'm so sorry, at jeg fik brøvlet så meget i den her video. Sådan, det der, når man er syg og sådan. Det går bare ikke, vel? Men I kender det nok alle sammen godt. Men i hvert fald, jeg håber, I er nødt til at se med. Selvfølgelig tjek beskrivelsesboksen, som jeg også nævnte tidligere, hvor alting er linket. Derudover, så husk selvfølgelig at smide et like, og husk at abonnere på kanalen, så I kan følge med i resten af julekalenderen, der kommer her i december måned. Jeg har i hvert fald planlagt en hel masse videoer til jer, så jeg håber selvfølgelig, at I skal se med i dem. Og det tror jeg sådan set var alt, jeg havde at sige for i dag, tror jeg. Jeg ved det sgu ikke rigtigt, nu tror jeg bare, jeg skal ind og sove. Og så ses vi snart igen. Hej.